Ja, og i dag der skal vi kigge på nogle forskellige kamerabevægelser og kompositioner. I sidste klip så vi et eksempel på en dolly. Her og her ser vi et fokusskifte. Et eksempel på over shoulder, zoom og tilt. Og her ser vi en panorering. I det billede ser vi diagonale, lodrette og vandrette linjer. Til sidst har vi et to skud, og derefter et tre skud.